Jeg håber, I kan så god sommerferie alle sammen. Det er dejligt sommervejr hørtet i. Dejligt sommervejr her i der ved Danmark her, der er dejligt. Og det er 2 år siden sidst jeg filmede. Altså i 2020 der var corona, så ja. Hygge. Hvad er det dejligt koldt. Der er 40 grader i Danmark her i 2022. Det er der bare, vi er i juli. Ja, i dag er den 15. august. 2022, 15. august. Det er godt det her.